Om 3D-print kommer til at revolutionere sundhedssektoren, det tror jeg helt bestemt. Ja, jeg tror, at vi kommer til at disrupte hele implantatmarkedet. Vi startede en bacheloropgave, hvor vi egentlig bare ville 3D-printe. I projektet kom vi så i kontakt med en kæbekirurg på Odense Universitetshospital, som der beskrev, hvilke problemer patienter kan have, der skal have rekonstruktion. Enten ved uheld som trafikuheld, eller andre former for kræftsygdomme, for eksempel, hvor man fjerner større dele af knoglen. De her patienter kan være svære at rekonstruere. Og her mente han, at 3D-print kunne være en hjælpende hånd. Vi kiggede, hvad der var alternativ lige nu, og de alle sammen arbejdede i polymer eller metaller. I modsætning til metal, så består vores af et naturligt mineral, som der findes i knoglerne. Det hedder tricalciumfosfat, og det er 70% af dine knogler består af det. Den virkning, det har inde i kroppen, det er, at dine celler vil genkende det her som noget, de er vant til. Jamen, 3D-printing har den store fordel, at man kan tilpasse det fuldstændig til den enkelte. Hvad det vil betyde for patienter med vores løsning, så vil det jo være, at de får et implantat, der passer til dem. Altså deres unikke anatomiske struktur. Hvad vi har lært af at arbejde 3D-print, det er tålmodighed, udvikling, R&D. Så altså det er det, vi har kunne presse med 3D-print.